Musik fylder rigtig meget i mit liv. Det er jo noget, jeg drømmer, og det er noget, jeg stresser over, og det er noget, jeg elsker, og det er indimellem også noget, jeg hader. Coronapausen eller coronatiden har ligesom fået mig til at tænke lidt over, hvad jeg gerne vil, og hvad der er vigtigt på et lidt længere løb. Jeg har meget haft en identitet som at være musiker, og det har meget været det handlede om. Og jeg tror måske også, identiteten er røget lidt over på, hvem er jeg som person. Nu er jeg så også blevet mor, men hvem er jeg så egentlig også ud over det? Altså, hvad kan jeg godt lide at lave af ting, som ikke har med musik at gøre? Så det har meget været noget med at strikke og sy og bage og sådan nogle helt moragtige ting. Det synes jeg har været fedt. Altså, jeg tror, det er noget af det, jeg tager videre med os, at det hele er ikke karriere. Der er også noget andet. Vi lever i sådan et samfund, hvor folk har travlt med at have travlt. Og at man egentlig ikke helt ved, hvorfor man løber så stærkt, som man gør. Og jeg tror, det har været rigtig godt for mig netop, fordi jeg er sådan en, der bare synes, at alt hvad jeg får tilbudt, er bare fedt. Altså, yes, man, telefonen ringer, der er nogen, der gider lege. Og så siger jeg ja til ting, uden sådan egentlig at tænke over, om er det noget, jeg kan for det første? Er det noget, jeg vil? Er det noget, der passer ind i et lidt længere perspektiv? Jeg håber ikke kun, det er mig, der har taget noget med efter den her coronatid. Jeg håber, det er hele branchen, fordi det virker som om, at vi godt kunne have brug for det på en eller anden måde. Det kunne jo være fint, hvis folk var lidt mere, blev måske lidt mere eftertænksom og var lidt mindre udagerende. Det har været sådan en tendens til, at man bare skal udgive og producere. Det kunne være fedt, hvis folk holdt lidt igen. Simpelthen lod sig ligge lidt brak en gang imellem, ligesom man gør med markerne, når man skal få dem til at suge lidt juice. Det har sat tingene lidt i perspektiv, altså, at det måske ikke er sådan så vigtigt at løbe halsene hele tiden efter et eller andet, man ikke lige helt ved, hvad er dybest set. Jamen, altså, jeg har lige for tiden sådan en lille drøm om at have fundet tro nok på mig selv til at tage ud og spille selv. Jeg kunne godt tænke mig at gå lidt tilbage og synke lidt ned i simpelthen bare at blive en bedre sangskriver. Og simpelthen bare kunne, måske ikke mestre et instrument, men i hvert fald kunne akkompagnere mig selv på et instrument, så jeg selv kan tage ud og spille. Så jeg tror, sådan noget solokoncerter, det drømmer jeg simpelthen om at kunne, og ture, tror jeg i virkeligheden. Og det er jo, fordi jeg altid involverer mig i projekter med en masse mennesker, så jeg aldrig er alene på scenen. Men det der med at være alene på en scene, det skræmmer mig virkelig. Jeg er med på den værste tit, ikke? Altså, jeg synes jo, det er sjovt at gå helt til kanten, og jeg synes, det er sjovt at være med i mange ting. Og jeg siger tit ja. Altså, sådan lidt pipi-agtigt. Det har jeg aldrig prøvet før, så det kan jeg sikkert godt finde ud af. Og indimellem så ryger jeg også ud over kanten, men det er jo det er værd, synes jeg. Man bliver nødt til at være lidt fokuseret på den vej, man gerne vil gå, og at man faktisk bliver nødt til at følge sine drømme, hvis man gerne vil opnå dem. Altså, man bliver nødt til at gøre det, man gerne vil, i stedet for at gøre alt muligt andet, og så tro, at så gør jeg det, jeg gerne vil lige om lidt. Fordi der er aldrig et godt tidspunkt til ligesom at følge sine drømme.